fanden? Er I allerede? Ja, vi skal jo filme nu. Hej. Og velkommen til Cooks i køkkenet. Tak. Hvad skal vi lave i dag? I dag, der skal vi lave en velkomstdrink, smoothie. Og der skal vi bruge friske råvarer, en banan, jordbær, friske jordbær, yoghurt og en lille chat mælk. Jeg har smoothie-maskinen her. Smoothie-maskinen kalder vi den her. Det vi gør, det er først så tager vi låget af. Skræller vi bananen, kan man lige gøre sådan her. Hvis man har gået på kokkeskole. Larte. Vigtigt er, at man holder styr på køkkenet. Ikke roder for meget. Jordbærne tager man lige på øjemålet. Putter man den ned i. Lille chat mælk. Vigtig rækkefølge, man gør. Sådan der. Lille smule mere. Sådan. Lille chat yoghurt er vigtigt, man får med. Glup. Siger man så. Så jeg vil hurtigt med det her ud. Sådan der. På med gryden. Så kan man godt miste en finger eller to. Skal lige have lidt mere. Så tror jeg, at vi er ved at være klar. Så om det er nogle sprøjter. Det dufter frisk. Værsgo. Tak. Hvad skal vi så lave nu? Vi skal lasagne à la mat. Og en vigtig ingrediens til lasagne, det er lasagnebladene. Er det sådan nogle lasagneplader, alle bare kan købe? Nej, det er det ikke. Kan jeg svare meget kort på, det er det ikke. Det er nogle specielle lasagneplader, man skal have gået 4 år på kokkeskole for at bruge dem. Og de har et specielt mærke, de hedder det lasagne. Det er jo specielt, jeg købte den i forgårs. Nej, det gjorde du ikke, Frederik. Nej. Men jeg har snydt lidt. Jeg har lavet det i forvejen. Så er der mad. Hvad skal vi så lave til dessert? Der skal vi lave pandekage, og der skal vi bruge mælk og mel til at starte med. Jeg har allerede mel i. Skal jeg have mælk i? Her. Det er der noget af. Men! Jeg har snydt lidt. Jeg har nemlig allerede puttet mælk og mel i en skål. Kan du lige se låg på, så du også har noget at lave, ikke? Ja. Og der, når man laver pandekage, så er det vigtigt, at man er fokuseret hele tiden. Det er meget vigtigt, at den mindste detaljefokusation, der er, altså det kan ødelægge hele kagen. Altså det... Nå, men til pandekagen der er det vigtigt, at man fokuserer på kagen hele tiden, og ikke lader sig distrahere af noget andet. Er du min lille misser? Er du det? Det er min lille misser, den hedder... Den kan ikke lide mig, den miaver lidt. Kan du se? Ja, jeg siger. Og så. Nå, men! Okay, jeg har snydt lidt. Har du lavet pandekage? Alright. Den har du jo ikke lavet. Jo, det har jeg. Den er jo købt. Den er stadig papir. Nej. Hey. Den har jeg lavet. Det var Cooks i køkkenet for den her gang. Farvel. All my friends are dead. All my friends are dead. Got kicked in the head. All my friends are dead. All my friends are dead. All my friends are dead. They got smacked in the head. All my friends are dead. Det vigtigste i lasagne, det er pladerne. Som har her. Er der så nogle specielle plader? Fuck os! Nej, fuck os! Fuck, man. Nå, hvad skal vi så lave? Til der skal pandekage. Hold nu Kasper, mand! Hvad skal vi så lave til dessert? Til der skal vi lave pandekage. Og der skal vi bruge mælk og mel. Til at starte med, jeg har allerede mælk i. Hedder det. Mælken her. Så skal jeg have noget mælk i. Mælk! Jeg har snydt lidt. Jeg har allerede puttet mælk. Skal jeg ikke gøre sådan der? Nå, hvad skal vi så lave?